Hej jo alle sammen, og velkommen til min anmeldelse af Squid Game. Du tænker sikkert, hey, er Annegeek ikke en anime-kanal? Jo, det er det som regel, men jeg vil også gerne indimellem anmelde Asian-film. Denne gang er det en koreansk serie. Jeg håber ikke, det her det forvirrer jer, og jeg håber, I vil være åbne for flere Asian-film, som jeg har flere planer af på kanalen. Det skal siges, at videoen er 100% spoilerfri, og serien er ret brutal. Og det er ikke for sarte sjæl. Så nu det sagt, og lad os komme i gang. Squid Game er en sydkoreansk drama, thriller, eventyrserie, skabt af filminstruktør og manuskriptforfatteren Hwang Dong-hyuk. Jeg håber, jeg siger det rigtigt. Jeg beklager virkelig, hvis jeg siger navnet forkert. Serien fik sin udgivelse på Netflix den 17. september 2021, og er siden blevet en af de mest streamede serier nogensinde. Der er 9 afsnit i sæsonen, og hver afsnit varer omkring en time. Historien handler om fattige mennesker, der har samfundsproblemer. De modtager en mystisk invitation til at deltage i et spil for at vinde 45 billioner won. De 455 deltagere er låst inde i et hemmeligt sted og er tvunget til at lege børneleje. Men de 475 deltagere vidste ikke, hvor dødelig lejene er. Serien handler meget om mennesker, så det er vigtigt, at karakteren har en god skuespiller og er interessante. Og det må jeg sige, det gør de virkelig fantastisk. Nu vil jeg ikke snakke om alle karakterer, fordi der er mange. Men jeg vil snakke mest om hovedpersonen, Seon Gae-hong. Jeg håber, jeg siger navnet rigtigt. Han er en voksen mand, der bor hjemme hos sin gamle mor og har pengeproblemer. Han bruger pengene til at gamble, for håb om at tjene penge nok til hans gæld. Men at vinde er ikke lige så let. Han er skilt og har en lille datter, som han ser ret sjældent. Han finder ud af, at datteren skal flytte til USA med sin mor og sin papfar. Hvilket betyder, at Gae-hong vil aldrig se hende igen. Han opdager, hvor meget datteren faktisk betyder for ham, og vil for en gang skyld ændre sig selv for at være en god far og passe på sin mor. For at gøre det, er hans eneste håb for at deltage i det farlige spil og vinde en masse billiarder. Karaktererne har deres egen interessante baggrundshistorie og får dig til at holde af dem. Dem, jeg især kan lide, er Gae-hong. Hans karakter udvikler sig i episoderne, selvom han er i starten virker som lidt af en nar. Men han har faktisk hjertet på det rette sted. Og han er også lidt af en sjov fyr. Han møder en gammel mand, som jeg synes er sej. Og jeg elsker bare deres hyggelige moments sammen, som en ven eller team. Musikken er både seriøst og useriøst. Det giver en god atmosfære, når du skal lege et børneleje, som gælder liv eller død. Du kan vælge stemmerne på engelsk eller koreansk, men jeg vil helt klart anbefale at have den på koreansk. For de engelske dubs lyder ikke så godt. Da jeg hørte Squid Game for første gang, tænkte jeg bare, at det var en dårlig efterligning af den japanske Battle Royale-film. Jeg trak mig lidt tilbage, men så jeg, at der var rigtig mange på nettet, der skrev godt om den. Jeg tog chancen og så den. Og wow, jeg tog virkelig fejl. Det var en fantastisk oplevelse, og jeg kunne ikke lade være med at se næste afsnit igen og igen. Konceptet er på en måde en Battle Royale-inspiration, og så alligevel ikke. Fordi serien handler ikke bare om at dræbe mennesker. Der er også følelser i karaktererne. Der er faktisk en del drama og action, men der er også en del vold og blod. Du ser også, hvad der sker i baggrunden i spillet, og de mystiske mennesker med deres masker og dragter. Det synes jeg var virkelig spændende. Normalt græder jeg ikke til en film, men den her gang, der kunne jeg ikke lade være med at komme med en lille tår. Her kommer der gode ting, jeg synes godt om. Skuespillerne er virkelig gode, og karaktererne er unikke. Der er masser af spænding og bliver aldrig kedelig. Der er sidehistorie, så det ikke kun handler om spillet, hvor du følger en politimand, der prøver at lede efter sin forsvundne bror. Musikken var god, og atmosfæren kan være virkelig uhyggelig og nervepirrende, og en lille smule humor, fordi det er jo børneleje, der kræver liv eller død. Her kommer den dårlige del af serien. Skuespillerens rolle, Se Bjørks ansigtsudtryk, er næsten altid den samme. Selvom hun er en fed karakter, som er kold og stille, og stoler ikke på andre, så vil jeg bare ønske, at hun viser lidt mere følelser. De engelske talende folk virker lidt underligt, og de engelske dub er heller ikke så gode. Så jeg vil give den 9 ud af 10. Den er virkelig tæt på til, at jeg vil give den 10 ud af 10. Men der er nogle små minuser, som ikke betyder så meget alligevel. Jeg kan ikke give en serie 10 ud af 10, hvis jeg finder noget, der godt kunne blive lidt bedre. Squid Game har været en rigtig, rigtig god oplevelse for mig. Og jeg kan varmt anbefale den til alle derude. Så det var min anmeldelse til Squid Game. Jeg vil rigtig gerne høre din mening om serien, hvis du har set den. Eller skal du til det? Jeg kan også anbefale andre sydkoreanske film som Parasit eller Train to Busan. De er virkelig gode. Jeg håber, du har nydt videoen, og vi ses til næste gang. Hej!